I cooking C-vitamin serum er en del af serumfamilien. Den er i en 20 ml glasflaske med en pumpe på. C-vitaminen er også et produkt, som der kan bruges af stort set alle aldre. C-vitamin giver en meget, meget sådan klar og strålende hud, når man har brugt den, men den er også god til pigmentpletter, alderspletter. Den er god til linjer, og i det hele taget giver den sådan glød til ansigtet. Den skal bruges på nyrenset hud, enten under din dagcreme eller natcreme.